De her sten, vi er i gang med nu, de kommer fra en gård inde i Egå, som skrives ned, fordi der skulle bygges parcelhuse, tror jeg, på det sted. Og det er nogle sten, vi har fået for at hente dem. Så de er jo gratis for os i indkøb, så er der bare en masse arbejde forbundet med det. Men det er nogle gode sten. Altså det er sten af noget ler, man ikke kan få mere. Det der, de gule sten er lavet af en helt særlig type ler, som faktisk ikke findes mere. Så derfor har det også været lidt et godt indkøb for os, fordi man kan slet ikke få den type tegl i dag, altså i den kvalitet. Så det er også lidt derfor. Det er ikke bare fordi vi har fået dem gratis, det er også fordi det er de sten. Fordi der er masser af sten og huse, der bliver rykket ned. Og det her, det var fra en rigtig gammel gård, og derfor var det interessant for os. Så banke de her sten her, så skal man selvfølgelig ikke banke lige ind på stenen, fordi så knækker den bare. Så man er nødt til ligesom, hvis det er nu en mursten her, så skal vi ligesom gøre sådan her, ikke? Så ja, og så trillebøren, den står jo derovre, ikke? Og så er det jo bare at starte fra den anden af, og så røg de der sten over i trillebøren, og så over i maskinen. Men det er fordi, det giver sammenhold i byen. Ja, og vi får lavet nogle rigtig gode ting, som vi kan bruge alle sammen. Det ender forhåbentlig med nogle pæne murflader i det her hus. Altså, de skal jo bruges indvendigt til bagest i byens hus, hvor vi har et multirum, hvor der skal være nogle pæne mursten. Og det er så den ene ting, ikke? At der er nogle af stenene, de skal ligesom være pæne, så vi får nogle blotte, fine, bare mursten til svæg. Og så nogle af dem, de skal så pusses til nogle andre indvendige vægge i huset. Så det er det. Det bliver godt. Ja, det bliver super godt. Og nu har vi en byggetilladelse, det er fantastisk.